Kan I huske Nokia? For 10 år siden, der stod de for 54% af alt mobiltelefonsalg i verden. Og de havde et fantastisk slogan, der hed Connecting People. Men det var løgn. For langt under en promille af alle mennesker og alle ting var forbundet via internettet for 10 år siden. I dag er 1% af alt og alle forbundet med hinanden. Og om 10 år, jamen der risikerer vi, at alt er forbundet med nettet. Så overgår vi fra menneskehed til informationsstrøm. Det har vi aldrig prøvet før. Så nu skal vi prøve at arbejde på en ny måde, bevæge os på en ny måde, leve på en ny måde, forbruge på en ny måde, men på hvilken måde og hvor hurtigt kommer det til at gå? Se nu bare de selvkørende biler, de bliver sat på gaden om en 4 til 6 år. Ingen vidste, at dem, der skabte internettet, at de sociale medier ville opstå på grund af det. Ingen vidste, at da bilerne blev sat i verden, at forstæderne ville opstå. Ingen ved, hvad der kommer til at ske i en verden, som bliver selvkørende. Er det internetbyer? Er det selvkørende byer? Jeg taler 2 til 3 gange om ugen til foredrag og møder ministre, styrelser, ministerier, VL-grupper, bestyrelsesmedlemmer, også ældre mennesker, pensionister på bibliotekerne, der er bekymrede for deres børnebørn. Og så møder jeg deres børnebørn på højskolerne, som tænker, hvordan skal vi arbejde i en verden, hvor 65% af dem, der bliver født nu, får et job, som ikke eksisterer endnu. Den slags prøver vi at få overblik over og adgang til, og det plejer at være sådan, at når jeg slutter mit foredrag, så har jeg delt salen i to. Der er dem, der siger, at det her er forfærdeligt, det er frygteligt, hvad vil det sige at være menneske i fremtiden? Og så den anden halvdel, der siger, at det her det giver uendelige forretningsmuligheder og måske endda frihed. Spørgsmålet er, hvilken slags er du? Er du bange, eller er du nysgerrig?